Hej alle sammen, og velkommen til vloggen i dag. For satan, mand, selvfølgelig så skulle det ske. Efter jeg havde sluttet vloggen i går og fået redigeret og skulle til at lægge mig til at sove, så kunne jeg mærke, at jeg fik det dårligt. Begyndte at få en i maven og sådan der, ja, smerter. Så hele natten, jeg har været op 5 gange, tror jeg, for at kaste op. Til sidst var jeg nødt til at sidde, fordi at jeg også havde ude af den anden ende, ikke? Så tissede jeg næsten. Så der, hvad hedder det, var jeg nødt til at sidde og bike mig ned i Frejas pot, imens jeg sad på toilettet. Det er fandme længe siden, jeg har haft det så dårligt, mand. Jeg har det ikke, som jeg skal kaste op. Jeg har stadig gået i maven, men jeg har det ikke sådan kastet op, agtigt. Så nu håber jeg bare og beder til Gud, at jeg har det fint nok, for eksempel i aften, eller i morgen, tidlig i hvert fald, fordi vi skal ud og optage i morgen. Så hvis jeg har det, hold kæft, det overgår jeg slet ikke, mand. Lad os krydse fingre for, at jeg får det bedre. Jeg er jo allerede fået lidt bedre. Men nu sidder Maja Freja og ser tegnefilm, og hun er heldigvis meget god til at slappe lidt af, når man er, når far ikke har det så godt. Så lad os begynde dagen. Jeg får ikke vlogget så meget her lige nu. Jeg er begyndt at få det lidt bedre. Ja, det er fast task, men det var ikke den, jeg mente. Jeg vil pakke min task nu, som jeg skal med til København, og det vil jeg lige få Freja til at hjælpe mig med. Så det er lidt nemmere nemlig. Er det fulde? Er det fulde? Så skal du lige så meget i som fulde putte i. Hey. Er det sådan der? Jeg har ikke indtaget noget rigtigt i dag andet end pebernød, vand og en citron. Så nu prøver jeg noget saftevand og så ser om jeg får mærkelig maven af det, eller om det kan gå. Prøv lige at skrive dernede, hvad I plejer, og nede i kommentaren, hvad I plejer, hvis I nu har ondt i maven eller sådan noget, eller har det skidt, hvad I plejer. Hvad fanden plejer at hjælpe jer? Fordi mange de siger sådan, åh, cola, men jeg tror det sidste, jeg skal have lige nu, det er noget med brus i, så ender det fandme galt. Men prøv lige at skrive dernede, hvad der plejer at hjælpe, når I har det skidt, Mads. Så og jeg er kommet til Odense Banegård. Vi har lige afleveret Freja. Min mor, hun var så flink at køre, fordi jeg skal have alt det her. Jeg har både min rygsæk med og min taske her med tøj i og sådan noget. Så nu skal vi op og med bussen. Klokken den er 7:30 eller sådan noget. Jeg har det stadig lidt dårligt, men vi skal op med bussen, eller med toget, så vi kan komme til København nu. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået filmet en skid, men jeg har virkelig haft det dårligt, og så har jeg haft Freja og Sovli, så det tager jeg sgu holde øje med. Men lad os komme til København nu. Kæft, jeg føler mig slatten lige nu, mand. Passager her fra Odense, så skal jeg gøre opmærksom på, at dette er Intercity Lyntog til København. Og det vil altså sige, at der kun standses i Høje Taastrup på vejen. Altså toget her standser i Høje Taastrup og så København. Så var det ikke længe, inden vi ankommer til Københavns Hovedbanegård. Så er vi kommet til København. Jeg tror nogenlunde, jeg har en idé om, hvor det der hotel ligger. Det ligger vist rimelig tæt på her, så jeg prøver bare lige, at jeg kan finde over uden at bruge GPS. Jeg fandt det næsten hernede selv. Jeg skulle lige have den op en gang. Google Maps der, men det er fordi, jeg troede, det lå ved siden af Istergade. Det gør det næsten også, men ja, okay, der er noget metrobygger der imellem. Jeg ved, hvordan fanden vi kommer over der på den anden side. Jeg vil jo bare gerne derovre. Ja. Det der røde. Så skal jeg gå hele vejen rundt om det her. Hold nu, metrobyggeri. I det mindste, så bygger de tingene ned under jorden, i stedet for
i Odense, hvor de er ved at bygge en fucking letbane. Simpelthen den dummeste, jeg kender til. Man kunne lige så godt kalde den, det der jeg ikke kan huske lige nu. Fanden, det hedder det, man havde i gamle dage. Det hed Sporvogn. Det var Sporvogn, jeg mente. Men når man kalder det en letbane, så lyder det lettere og mere smart, når det egentlig bare står og ser, det er det samme. Ja, ja. Dejligt køligt i herinde. Nå, hvad fanden var nummer? Lad os se, om vi kan finde vores værelse. Det er ligesom i Odense. Der havde de jo den der. Jeg tror endda, vi har vist. Jeg har allerede tabt min kode for nettet. Hvorfor må der bruge det? Kunne de lagt den i lommen? Ikke noget lige nu, mand. Jeg var fandme nede med, at jeg har det bedre i morgen, mand. Så jeg sidder og redigerer nu. Jeg er sulten. Jeg sad og overvejede, at jeg bare skulle tage noget af det her te her. Men jeg hopper lige ned og laver en footie. McDonald's ligger lige hernede, nemlig. Så lad os prøve, så vi kan finde det over. For det første er det mega nøjerne at gå lige her, og for det andet, så stinker der af pis. Så jeg prøver sådan at trække vejret så lidt som overhovedet muligt. Så jeg kommer til at smage noget, og så heller ikke kan lugte noget. For jeg kan næsten, hvis jeg bruger sur lugt den med næsen, så kan jeg smage det. Det er ufatteligt, hvordan det lugter ligesom Roskilde. Hvordan fanden kan det? Bare fordi jeg bliver sat en væg op, så tænker folk, så skal jeg pis. Vi har fået vores mad. Nu skal vi bare på frøde. Nå, jeg tror jeg vil få frøde min burger. Så vil jeg lige få redigeret det sidste og få det lagt op. Så den er klar til i morgen, vloggen. Og så vil jeg hoppe til Køjs, fordi at jeg skal tidligt op. Så jeg håber I er nødt til at se med. Tak for den her gang. Vi signer off her fra Københavnstrup Hotel, så det er helt rigtig fint på den jo. Men jo. Jeg håber, I er nødt til at se med. Så ses vi i morgen. Skriv en kommentar dernede. Det bliver jeg så glad for, fordi så kommer vi jo ud til flere mennesker også. Men hej hej!